Flere af landets skoler, og det er ikke bare børnene, der begynder både frisk. For mange nyuddannede lærere var det første dag i et langt arbejdsliv. Blandt andre vågnede 29-årige Bettina Alvindov i morges til en helt ny hverdag. Det bliver spændende, det gør det helt sikkert at møde dem. Men jeg er klar. Klokken er 6:30, og Bettina Alvindov gør sig klar til sin første dag som skolelærer. Det er klasselokalet her på 3 Kroner skolen i Roskilde, der skal danne rammen om hendes nye arbejdsliv. Det bliver fedt, når der kommer børn ind. Ser lidt tomt ud. Og sådan lidt stille. Der er meget, der skal gøres. Jeg synes faktisk, du skal have det her. For første gang. Den klassiske tavlevelkomst. Var det hende, der skrev? Det ser godt ud. Jeg tror, det var en eller anden. Mødet med de første børn. Godt, jeg også se. Ja. Hej, må jeg ikke sige hej til jer så? Hej, Bettina, hvad hedder du? Ina. Og den første morgensang i salen. Havde I ikke hørt den fra? Det synes jeg ikke. Det skal nok være. God sang. Og så til det allervigtigste. Mødet med anden C. Jeg hedder Bettina, og jeg er 29 år gammel. Og jeg er lige blevet lærer. Bettina Alvindov har tidligere læst på universitetet, men lærerjobbet trak i hende. Det er hardcore, og hvis man gør det forkert, så får man det vel lige med det samme. Og så bliver man bare nødt til at lave på det. Der er ikke der er ingen mercy der. Altså, det er fedt. Det er mere direkte. Dommen for børnene er nu rettet, så de er klar på et nyt skoleår med den nye lærer. Det tror jeg bliver rigtig sjovt. Lidt mærkeligt, at man lige har blevet nødt til at tælle anden lærer. Hvordan synes du, Bettina er? Så, lad os lade en ung til det. Jeg tror, hun vil blive god til dansk. Et er mødet med børnene. Noget helt andet er mødet med forældrene, der ofte stiller store krav. Jeg ved også godt, det kan blive hårdt. Men forældrene skal også måske forstå, at jeg har noget faglighed, som jeg gerne vil give videre til de her børn og en uddannelse til det. Og jeg vil rigtig gerne gøre det bedste for deres børn, fordi det er også min interesse. Efter første møde med anden C er den nye lærer klar på et langt arbejdsliv. 40-50 år på det, det kan jeg sgu godt mig. Det går. Og jeg glæder mig til i morgen. Gider du lige tit stille? Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer igen i morgen. Nej! Den gik jo med hætte, tror jeg. Der aflever 9 ud af 10